Goddag, mit audience, og i dette tid til at gå ind igennem i Assassin's Creed Origins. Ubisoft har sendt mig hele vejen ned til London for at prøve det, og jeg er lidt spændt på det. Som vi altså godt ved, det er at spille, det foregår i Egypten, som vi kan se på baggrunden, og hvordan alting det ligner egyptisk ting. Jeg er lige nu i et lokal fuld af andre mennesker, så hvis jeg er virkelig distraheret, så er det lidt derfor. Ja, i det mindste, jeg har dræbt en kat, så i det mindste har jeg noget lidt. Jeg er virkelig træt, jeg var syg i går. Har man blivet ved med at spørge til sin dame eller sin pige, så jeg bliver nok nødt til. Okay, sammen med dyven her, han leder efter sin datter, men hans datter er ikke vigtig. Vi skal i stedet for lede efter et eller andet brev. Fortid, hvad så er det? The hills are alive with the sound of Egypten. Jeg har overhovedet ikke fokuseret på kortet her. Hvor er jeg på vej hen? Vent, nu er jeg tilbage, hvor jeg startede. Ja, så, der er den døde kat. Så jeg skulle bare være blevet her hele tiden, åbenbart. Okay. Goddamn, prøv at se det hår. Det er flot. Okay. Kan jeg banke på, eller hvad? Nej, jeg skal nok... Ja, selvfølgelig. Assassin's Creed, vi banker ikke på dør her. Vi hopper op på bygninger. Sådan der. Oh ja. Yeah. Er det her, jeg kan? Yay. Assassin's Creed. Gud. Jamen, mysteriet er klaret. Jeg ligger nok efter brev, men fair nok. Det her, det er også lige så godt. Godmorgen. Hvor har faren du blevet af? Far, hvad så er de? Nå, fortsat god dag. Hvad laver ham herovre så? Så han har dræbt hende! Gud! Hvordan er det, som man gør? Gud! Gud! Jeg kan ikke finde ud af det her. Harry? Nå. Gud! Okay, han dræbte datteren, og så dræbte han også mig. Han har en god dag. Yes! Jeg tror ikke, jeg skulle bringe hans lige hele vejen herhen, men fader, nu skal du være velkommen til at gøre, hvad du vil med ham. Det er en egyptisk hund. Ej, hvor sødt. Hvad var det, han hed? Thanos? Nej, det var ikke den, han hed. Jens og Thanos på eventyr. Kom så, Thanos. Nu skal vi ud og queste videre. Vi er på vejen igen. Mig og Thanos, vi løber rundt på vejen igen. Har ham på skulderen, og han vejer ikke så meget. Så det er slam, ikke så slem. Jeg vil prøve. Så alle de her mennesker, de er blevet dræbt af flodheste. Hvad er det her spil, altså? Hvis de godt, at flodheste, de faktisk dræber flere mennesker om året, end hajer gør. Jeg tror snart, at flodheste er dem, der dræber allerflest mennesker af alle dyr, har jeg hørt. Gud. Gud. Flodheste. Flodheste. Nej. Gør med dig, flodheste. Jeg gider ikke være med i den her leg længere. Altså, jeg kan ikke lyst til at bringe de her flodheste tilbage til gruppen igen. Fuck, nu er der to. Gud, det følger efter. Det følger efter. Her, tag os. Ting. God dag. Det gør det her. Nej, hjælp, jeg er bare en assassin. Jeg er ikke ude på at gøre nogen fortræd. Nej. Død via flodhest. Headshot. Jeg tager lige en souvenir med hjem. Kom med, mester. Det er min nye ven. Han skal hedde Joachim. Joachim, jeg er imponeret over, at din pil ikke faldt ud af din ryg tingest. Joachim, du er beskidt. Du har brug for et bad. Her. Okay, nu. Kan du bare ligge og vaske dig selv her? Og gøre vandet rødt? Ej, det var da beskidt, Joachim. Kan jeg stjæle den her hest? Den er rigtig flot. Det her. Hej den her. Har du en fin dag i dag? Går det godt? Nyder du vejret? Hvad synes du om min hest? Kan du sælge mig noget? Kan jeg bære... hvad? Jeg kan bære en krukke. Ups. Det er ikke mening. Er der en ørn mere? Ørn! Kom her. Booty time. Var det en flamingo? Flamingoer! Jeg er glad for det her spil nu. Heste, så I de der flamingoer? De var ret søde. Fortæl mig dine drømme, flamingo. Jeg elsker dig. Anyway, jeg tror egentlig bare, jeg vil stoppe den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Det nye Assassin's Creed Origins udkommer en dato. Det var sjovt at spille. Altid fedt at spille de Assassin's Creed-spillene. Specielt det her, som der foregår i Egypten. Jeg ser frem til det. I må altså have en fortsat god dag. Tak fordi I så med. Hej nu.